starter bare vloggen ud med en dårlig mikrofon og alt muligt. Ebbe? Ja? Jeg har fundet et kondom, der passer til min pik. Din drøm. Tag den. Så mig og Ebbe, vi står lige ude for en fakta, fordi vi venter på, at vi bliver hentet af Ebbes mor. Da vi skal hjem til Ebbe i aften og have sådan en hyggeaften. Det skal nok blive rigtig, rigtig hyggeligt. Det gør Ebbe. Vi skal bare lave noget musik. Vi skal lave lidt musik. Vi skal vi skal se gyserfilm. Vi skal alt muligt med Anders. Anders han kommer også. Anders fra Light in the Dark. Tænker I bare, hvad er Light in the Dark? Der er sådan en link nede i beskrivelsen, hvis du gerne vil vide, hvad Light in the Dark er. Totalt selv out. Så står vi her foran fakta i skøden. Ebbe han står og slår græs, yes. Med Capri-kassen. Prøv at se, hvad jeg kan ved Ebbe. Sander! Sander! Så får man bare ud til at råbe. Midt foran fakta. Din højre klunk. Vi skal til Øster sammen med Ebbe. Jeg håber, I kommer til at se vores 14-13 dages vlog. Det kommer til at blive så kogeren, drenge og piger. Østerturen, gutter. Den skal I søge sig med i. Den bliver vild. Der kommer hun sgu derovre. Ja, det må undskylde, bro. Det gør faktisk mere, end jeg regnet med. Få lige se på mig, Ebbe. Må jeg lige se lige i øjnene. Kæft, man ligner mig lige at græde. Så er Ebbes forældre skulle lige hente sådan en atombombe. Fuck, den er vild, den gas. Hold lige, der står bare sådan noget demolition på. Nej. Så har vi skulle ramme Christiansens hus. Ja, jeg vil prøve lige at spørge, om far han ikke kan hjælpe med den seng. Jamen, vi er også klar med det. Hvad skal du for? Jeg skal lige have mine sko op i et skab. Han har hund, og det går bare ikke, hvis de bliver... Eller, det er sådan set lige meget, de smadrer det for. Hej, Henrik. Verdens sygeste trappe. Hvad? Jeg siger, hvor du har en vild trappe. En lækker trappe. Han er en dejlig den. Og så er det her, musikken den sker. Ebbe, han er blevet producer. Nej, den har jeg set før, den her. Men Ebbe han har ønsket sig noget i fødselsgave, som hedder FL Studio, som mig og Ebbe har rullet med en gang, sammen med en anden dude. Vi synes, det var interessant at lave musik. Og nu har Ebbe skal valgt at gå selv på klort, og så han vil gerne lave musik. Så Ebbe, hans kunstnavn får ikke at vide nu, men bare vent, drenge, for I kommer til at høre EBK musik på et tidspunkt. Ikke EBK, men EBK. Så nu skal vi lige hygge lidt, og Anders han kommer. Så. Ja, guldkortet. Nå ja, han skal lige have nogle andre sager til musik. Og så har han også været i Tyskland ligesom mig. Ja, vi har købt det samme, udover jeg har købt mere end ham. Så. Og så pumper han jo også, det kan man også tydeligt se på ham. Se, kan I se? Gør han overhovedet det? Nå, sidste gang jeg var her, der var hans værelse anderledes. Men kæft, man. Så er der kaffe. Så er der musik med Ebbe. Kæft, man, skal du til at dræbe skibe og sådan noget? Hygge. Satan, man. Øj. Det er bare Anders i sin fucking golle. Og så står han der med en daddy Nomi. Hvad så, Anders? Har vi det godt? Det er godt at høre, ven. Har vi Christiansens musik. Så er det sådan Capresonne skud. Okay, jeg tager det mit første. Videoen er ikke betalt og sponsoreret Capresonne. Okay, det her det er Ebbes første sang. Det er noget pis. Det er noget pis. Må vi lige høre den, Ebbe? Nej. Skal den lige udgive til dig? Så starter vi lige så stille her, ikke? Det er sådan i Afrika. Ja, præcis. Ja, det er nemlig i Afrika. Det er Afrika. Ja, vi tror, vi skal tippe lidt Xbox, PlayStation, begge til. Jeg tror, jeg skal spille PlayStation, og Andersen fyrer lige noget Xbox.
han sidder og laver musik. Jeg ligger og redigerer noget blog, og han og Signe, han sidder og spiller noget med en PlayStation. Kæft, du er dårlig, mand. Så har Ebbe sit clothing herovre, sit tøj og så videre. Så er vi sgu stået op, og ja, som I kan se så udenfor, så er der sgu lidt. Hvad fanden er åbnet for den her? Ja, ja. Så er der jo have. Og godt vejr. Det danske vejr, det sucks. Der er en hund, der gerne vil lave noget nu. Så lukker vi lige her. Så skal vi ned ad den her fine trappe. Ja. Jeg ved, vi spiser lige noget morgenmad, og så tror jeg, at vi finder ud af, hvad vi skal bagefter det. I aften der har vi vist fundet lidt hyggedruk sammen med en anden ven med navn Dino, Ronaldinho, som han siger jo. Så ja, så må vi se, hvad der sker. Vi havde tænkt os at tage i svømmehallen, men nu kan Anders ikke, så nu må vi lige se, hvad vi gør i stedet for. Eller måske bare gøre det alligevel, eller hvad fanden der kommer til at ske, vi ved det ikke lige nu. Han har været så træt. Kørte Anders også der, Bjørn Kort? Ja. Hvad kan man? Hun gik på gammel skole. Så tror bare, jeg måske ikke lige, jeg gad. Siger hun, så er det en meget spis. Ja. Hold kæft, men. We are back in the room here in the studio with the Ebbe Christiansen, aka the fucking music maker. The fucking new song is new song is all ready. Can we get to turn this music up? We're ready to play at the Ultra Music Festival, aka we're also gonna play at Tomorrowland in 5 days or something. Yeah. Ja. Hvad var det? Off-white og sådan noget. Hej Uffe. Hej lille hoved. Du ligger bare der alene. Du lyder, han har luft. Ja, men du skal stadig ned og give den noget luft. Og du skal også råde op på dit værelse. Så kom i gang. Total bash. Sådan, der er sgu et badeværelse. Sådan en lille fin en. Ja, I må ikke komme med mig i bad. Så har vi voks. Her er voks. Beach spray. Underbukser. Strømper. Der er nok derinde. Okay. Af med tøjet, vi ses. Oh my god. Jeg ligner lort, jeg har mega meget tømmermænd og wow. Wow. Det der skete, det var, at vi tog til det der hyggedrink om aftenen. Jeg tog ikke min kamera med, fordi at der kan ske rigtig dumme ting, når man tager sit kamera med til fest. Men vi tog til fest, og vi hyggede os, det var hyggeligt. Even though, at vi betalte 800 kroner i taxa for at komme hjem. Det var ikke fedt. Men ja, ellers var det sgu en god aften, synes jeg. Ellers så, så dagen efter, så tog vi så til en anden fest i Viborg. Stoholm. Viborg. Stoholm Skive. Deromkring, der tog vi så til en anden fest sammen med Timian og nogle andre, som som nogle af mine gamle venner. Og der er lige kommet hjem fra i dag, så det er faktisk 2 dage siden sidst jeg optagede. Men jeg tænkte lige den her vlog, den lige skulle med på min YouTube, fordi den er rimelig kogeren, og det var sådan, what? Og så har jeg lige med information til jer. Jeg sagde i starten af vloggen, jeg tog til Østrig i 14 dage. Det sker, det bliver fedt. Mig og Ebbe, vi skal til Østrig i 14 dage. Jeg kommer til at vlogge hver dag dernede fra, så jeg håber selvfølgelig, at I kommer til at se med på den serie. I Østrig, der skal vi lave alt muligt vanvittigt. Og vi skal være der 14 dage. Mig, ham og hans forældre. Og det er mega perfekt. Hvis du har nogle gode idéer til, hvad man kan lave i Østrig, så skriv i kommentaren. Det kunne være mega fedt, hvis du har noget specielt, du gerne vil se, vi laver. Eller andet. Ellers så er jeg sgu ikke så meget med at sige, jeg håber, du følger med på min Instagram. Der er ikke så lang tid til at ramme 8.000 følgere. Det kunne være mega nice at ramme. Det er snart, så Instagram, den står lige der. Den er ikke der. Med navnet, det lige her. Og så er der et link nede i beskrivelsen, som er meget nemmere lidt at finde rundt i. Ellers så mange tak for 20.000 subscribers. Jeg regner med, at jeg skal lave lidt en lille sub-special for that shit though. Så det skal nok komme. Ellers, I må have en fortsat fantastisk, rigtig god dag. Og så ses vi jo bare igen på min kanal næste gang, så man kan have videoer på et eller andet tidspunkt, som jeg håber, jeg snart gør. Hey. Farvel. Ja, vi ses.